ingenting at se. Ham! En til færdig! Okay, jeg løber over bag dem derovre. Ja. Hvorfor gik det? Han står og skyder. Men det er også det, jeg mener. Når jeg løber, så skyder dem. Er du klar? Okay, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 2. Video! For helvede! Johnny! Johnny, prøv lige at komme. Jeg tror, han er gået i stykker. Nej, på stykker her, var han også! Du er manden ude! Endnu en ude! Hvad er du til? Hvad er det derude, du? En der lille run, han er død. Hvad siger du? Jeg gik til nogen sted, det står. Det var fordi lige hurtigt, når hun reloadede. Oh, undskyld! Lad os gå, hey, hey! Anders, hey! Skyd lige mig, go! Gør det nu! Sorry! Er du okay? Hvorfor er gammel sigte der? Det skal være en god deal for dig. Det er helt vildt. William, hvor er vi dødsbrændende her? Det er uden bygninger! Det gider han ikke. Luft derovre der. Han puster det gang. Har alle hørt det? Det er bare der med. Det er bare der med. Det er lige derovre. Det er fandme en hænder. Det er en Aschimov. Det er så altså. Nå, der. Det er sgu da en Aschimov. Nå, er I klar? Har ramt. Min dæk.